der er ikke noget, der kan irritere mig så meget, at Elvis ikke kan hjælpe på det. In the early morning rain, with a dollar in my hand. Ja, hej min skat, det er din mor. Jeg ringede egentlig bare lige for at fortælle dig, at jeg skal jo til Randers i morgen. Jeg har jo altid sagt, at det er jo blasfemi, fordi det jo aldrig nogensinde kunne blive Graceland. Altså, jeg var jo vildt forelsket i ham. Og jeg elskede hans musik. Der var ikke noget, der kom på højde med Elvis. Jeg skal lige se, om der er en af hans i det sorte lædertøj. Altså, der er jo ingen fejl ved ham. Han er det mest fejlfri mand, der kunne gå på jorden. Her. Kan I se det? Det er jo noget, der har rørt ved alle tangenterne i mig. Hvor er jeg spændt. Fordi der har været ups and downs. Der har været en del downs i mit liv. Og det hjalp Elvis mig med at komme videre. Ja, der var jeg da lige ved at besvime. Fordi ens liv forandrer sig, ens udseende forandrer sig, alting forandrer sig. Men Elvis er konstant. Han var der bare.